lidt særligt derby, sået i midtjysk muld af ægte had. Vi er klar til... Søren Ræse med sit fine venstreben oppe i kanalen til Deble. Deble lægger den ene mod Akaraz! 1-0 til Viborg! Osama Akaraz hælder den i kassen! Jonas Kamper tager sigte med masser af folk og kylder den ind mod Ræse. Det blev med en god mulighed! Det blev 2-0 til Viborg! Mål. Morten Duncan byder så til Rømer, går med, god mulighed for hjemmeholdet, springer over, og Duelund! Håbet bragt tilbage fra FC Midtjylland, Mikkel Duelund scorer for første gang på MCH Arena. Duelund, han ligger på det rigtige sted. En aflevering for Lerager frem mod Akaraz. Svjertchenko kommer dårligt imellem, Akaraz! Bedst, som han havde fået hul på sin Superliga-målkonto for Viborg. Rømer ind mod Onoraccio på overlæggeren. Svjertchenko og så ender. Kaptajnen går forrest. Det er ikke Svjertchenko udligner for FC Midtjylland. Viborgenseren Svjertchenko og nu talisman for FC Midtjylland. Akaraz. Gode muligheder for at spille Deble op. Deble sætter Duelund. Det er en glimrende mulighed for Viborg. Akaraz også med. Sas Deble. Målscorer for to Elka Superliga-kamp med træk. Deble ind mod Akaraz. Der snitter den i mål! Det er en sindssyg udvikling, og Viborg tager 3-2-føring! Spørgsmålet er, om man ikke balancerer på kanten af offside. Det var også min første tanke. Den er skarp. Et duel med Kian Hansen. Det ser ud til, at han i første moment, da bolden forlader foden fra Deble, er på linje, men den er meget, meget svær at kalde. Novak giver problemer, den har ikke været ude. Bolden, der snor ind på banen igen og giver Kamper muligheden for en aflevering til Lerager. Lerager og Hansen, selvmål! Kæmpe nedtur for FC Midtjylland. Viborg er på vej mod første sejr i 10 år mod rivalerne fra Herning. Uden chance den her gang for Mikkel Andersen i mål. Det kan ikke være mere uheldigt for FC Midtjylland. Dukkede hoveder i Midtjylland og hævede arme for gæsterne.